Den kramen från Henrik Eriksson på Bibic. Bare på svensk. Jeg gør det langsomt. Alltid, altså. Hvordan synes du, I håndterer den kendskærning, at I er 11 mod 10? Og det forstår jeg ikke, altså. Hvordan har jeg ret i, at I virker utrolig trætte til sidst i kampen? Og det forstår jeg ikke. Hvordan skal I gribe den anden kampen næste uge, næste vecka? Ja, jeg känner fatt. Taktisk, hvordan skal I gøre for at ændre det? Okay, held og lykke. Ja, tak så mycket. Ja, sorry. Webber rätt in i bakgrunden. Det där är en exakt likadan smäll som Josef Krav gjorde tidigare. Och vilken kropp! Titta! Han har glömt att ta av skridskoskyddet. Det kommer han få höra i många år till. Alltså, titta här, titta!